på årets bedste dag. Hygge, mad og sne, hvad skal vi have? Træet er tændt med lys på hver en gren, og snebold-kamp i sneen. Dække bord og gør maden klar. Få en gave, hvem må den er fra? Kigge på himlen, få og man kan se julemanden. Lo, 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 lo.